Wow, der er jo alle jeres super fantastiske fryner, helt enestående og unikke seere. Og ved I hvad, jeg har jo en helt stor YouTuber på besøg i dag, Jens Forum. Goddag. Yes, og ham kan I godt kende, er jeg næsten sikker på. Nogle af jer i hvert fald. Han har da omkring 500.000 visninger i måneden på hans YouTube-kanal. Cirka. Og hvad er det, 87.400 følgere? Det er omkring, ja. Huha, hvis jeg havde så mange, det var jo helt vildt. Ej, det kan jeg jo kun, det opnår jeg nok aldrig, tror jeg. Nå, men Jens, jeg vil jo sige, at du er jo manden, der har humor. Jo, altså, jeg har mine øjeblikke, kan man vel sige. Altså, der, man kan jo vende rundt og sige, at der er jo mange derude, som har oplevet Jens Forums humor i alle hans videoer. Ja. Og hvis du nu skal prøve at komme med nogle eksempler på nogle af de der videoer, som du har haft, altså hvor det, ja, et eller andet derfra, som du ved, at det griner folk over. Ja. Kan du lige prøve at fyre et eller andet af? Et eksempel på en video? Ja, bare et eksempel på et eller andet, hvor du ved, at... Du putter mig lidt på the spot her, fordi... En ting, der er med os YouTuber, det er, at vi har kamera, redigering og så videre til at gøre os sjov, men hvis vi så står her, så... Hvad skulle være sjov? Så står man sådan lidt... Har du en hat eller noget andet, jeg kan bruge? Ja, ja, men det er jo der forskel der på os. Jeg er jo helt spontan jo. Ja, jeg gør det jo her nu. Og så du er jo klipperen... Ej, det er jeg så også, men altså... Jamen... Men er der et eller andet, altså hvis du skal lige, du har lige lavet en ny video for eksempel. Det var den der med ham faren, han var lidt mærkelig. Zoomet op, der var det barn, ja. Ja, han var sådan meget mærkelig, og hver gang at barnet troede på, at nu kunne han godt stole på, hvad hans far han sagde, så kunne han ikke alligevel. Ja. Er der nogle replikker derfra, du sådan ligesom kan lige fyre af, fordi så kunne det være, at der er nogen af dem, der tænker derude, det kan jeg da godt huske, jeg har hørt. Det kommer til at blive meget akavet, men hvad hedder det? Det er også godt, når det er akavet. Ja, men det er sådan, hvordan fanden man formulerer det. Ja, ja. Jeg kører næsten en YouTuber død her. Men det er lidt det. Jeg synes, det er sjovest i hvert fald den en af dem, hvor der er ham knægten, han skal prøve at lyve sig ud af situationen. Ja. For han kommer ind og så... Ja. Helikopter? Ja, for delen, der er en helikopter der. Ja, den får vi også lige med. Yes. For han kommer ind og så siger han så bedre sådan... Hvad sagde til knægt? Har du smadret mors vase? Og knægten prøver at lyve sig ud i situationen sådan, nej, det var ikke mig, jeg gjorde det ikke sådan. Ej, og så viser han vasen også. Ja, det er på det andet tidspunkt vist. Ja. Det kan man ikke, det her. Jeg mangler kostymer, det ene eller andet og sådan noget. Ja, du mangler kostymer. Men en sætning, som knægten han siger sådan, hvad hedder det, hvor at faren han spørger sådan, nå, hvem var det så, der gjorde det? Nej, det var ikke mig, der gjorde det. Den var ødelagt inden, at jeg var herinde, eller... Ja. Noget af den dur. Jeg filmede meget rundt i ordene, og folk virkede til at være meget ret glade for det. Ja, og så har du også, du har meget sådan ting derhjemme, udstyr, overskæg og hat og props, alt muligt. Ja. Ja. Altså er det sådan, at hver gang du er ude i byen, så leder du efter sådan nogle specielle ting til dine videoer? Lidt. Ja. Det er meget det med sådan, jo simplere det er, desto mere kan man bruge det til. Mm. De briller, som ham faren han er på blandt andet i min video, de briller har jeg brugt til sådan 17 andre karakterer for eksempel. Okay. Men det er bare spørgsmål, hvor du lægger dem, og hvad resten af karakteren er og sådan noget. Ja. Så det, jo simplere det er, desto mere kan du gøre en med det. Fordi resten af det er ligesom kropssproget, stort set. Ja. Så med en skjort for eksempel, der er sådan, jeg kan være sådan her, så kan jeg knappe den hele vejen op, og så være mere nørdet. Eller være sådan hulagtig for eksempel eller noget. Og det er jo stadig bare den samme skjort, jeg har på. Ja, ja. Så det er sådan, jeg godt så kan lide. Så du er god til lige at finde de rigtige momenter i det hele? Ja, og... det er et spørgsmål at være kreativ, stort set. Ja, og du er meget kreativ. Jeg prøver det. Var du det helt fra, du var helt lille, eller hvad? Ja, jeg har altid været et kreativt, mærkeligt menneske. Ja? Så, det vil jeg gerne snakke om ind i radioen. Fuck. Det med at være kreativ? Ja. Men så kunne du snakke om det her. Hvad har du været kreativ med, hvis det er, vi skal lige ind på det? Jeg har en serie, der hedder Kreativ, hvor at udfordringen på serien er, ikke så meget det der med at få visninger, men mere det der med, at jeg kan lave, hvad skal man sige, kreative sketches ud fra en ting. Så jeg skal for eksempel lave kreative sketches ud fra en pap. En papkasse eller en plastikkop eller modellervoks eller whatever. Ja. Så jeg får den her ene ting her, som jeg så skal lave en masse små sketches med. Og tro det eller ej, der er flere ting, man kan få ud af en lille ting, end hvad man skulle tro, når bare du er kreativ. Ja. Det kan godt lade sig gøre. Er der nogle gange i dit liv, hvor det er ligesom om, at det der kreativitet, det går i stå? Altså hvor du får nærmest et blackout, hvor man tænker... Ja, writer's block, altså, som man kalder det. Ja, og hvor du nærmest bliver nervøs, jamen kan jeg slet ikke finde ud af det mere? Jamen det er der, hvor det er meget godt at sidde og se enten YouTube eller sketchvideoer eller komediefilm eller sådan noget, hvor du sidder fokuseret på, at okay, plastikkop,
Ja. Og så sidder du og ser sådan, okay, de er inde i et køkken eller whatever, der sker en eller anden sjov ting. Okay, plastikkop i køkken, hvad kan man lave der? Mm. Og så fik jeg lavet en sketch med en eller anden, det var sådan ligesom en gyser-trailer eller sådan noget. En mand, der kom ind, og så er der en voice på, der siger sådan, han troede, det var en ganske normal kop eller sådan noget. Og så manden kom ind sådan, åh, jeg er godt nok tørstig, jeg må hellere drikke af den her kop her. Og så tager han så koppen op og sådan, åh, den var der godt nok skoldende varm, den kop. Og så sådan, skoldkopper, kommer i biografen. Skoldkopper, jamen det var da god. Det er sådan igen, det der sådan, at man laver et sjovt twist på det. Ja, connecter det på en eller anden og måde. Og lidt et leg med ord også. Ja, blandt andet. Jeg elsker også at lege med ord. Ja. Ja, så mere end du tror. Ja. Ja, ja. Nå, jamen Jens, hvis du nu skal sådan ligesom, nu er der nok nogle få, der kigger på her, ikke ligesom når du laver video, men der er trods alt lige nogle enkelte, ikke? Ja. Hvis du nu skal lige prøve at få dem over på din kanal også, ja. Hvad, altså, skal de bare søge på Jens Forum på YouTube? Eller, stort set. Jens Forum, kreativ, ham der cringe-knægten, jeg ved det ikke, måske. Ja. Eller Jens, der, og nogle gange så kommer jeg frem, hvis man bare søger Jens. Okay. Så ja. Det er lige for, at jeg har copyrightet det navn, tror jeg. Jens, ved du hvad, hvis du nu lige skal prøve at komme med et eksempel på en af dine mest sete YouTube-videoer. Hvad er den op på i visninger? Ja, 400 et eller andet tusind, tror jeg, hvis nok. Det er så langt, jeg kunne nå, åbenbart indtil videre. Ja, det er også godt gået der. 7 måder at slå op med din kæreste. Ja. Den er nok aktuel for mange der, ikke? Ja, præcis. Det er derfor, den får så mange visninger. Nå, Jens, ved du hvad, jeg vil sige tusind tak, fordi du lige var med på min lille vlog her. Ja, du stødte lige med mig herude. Så. Ja, du kom gående og kiggede på træer, og hvad kan jeg nu lave YouTube-videoer op i de træer der, ikke? Og så kom du frem med et kamera. Ja, så kom jeg frem. Altså, hey, vær med i min vlog! Helt tilfældigt, jeg mødte dig, ikke? Altså, sådan. Ej, selvfølgelig ikke helt. Altså, vi har været inde og lave et radioprogram i Ejens Corner. Og det var nødvendigt. Ja, op her på Radio SNR, og det bliver selvfølgelig sendt hver lørdag fra 12 til 13.00 på Radio SNR. Og cirka om 2 uger, så kommer Jens med, ja, der bliver han sendt det program med ham. Mm. Nå Jens, tusind tak fordi du er med, og tak, have det godt. Ja. Og hygge jer derude, jeg ser. Ja, vi går videre herfra nu. Ja, hej.